Hej og velkommen. I dag har jeg tænkt mig at lave en vlog, og det er søndag, eller det er lørdag i dag, bare lige så man ved det. Jeg har tænkt mig så at lave en vlog i dag, fordi at det har jeg bare lyst til, at som lillebror skal til noget som til coast to coast, så det tænker jeg, det kan jeg lige så godt gøre nu, fordi det tænker jeg, at det vil være hyggeligt. Og så ja. Men det kan godt være, at de optagelser måske bliver lidt rystet eller sådan, fordi på en eller anden mærkelig grund, så har jeg ondt i min, har jeg fået ondt i min venstre skulder. Jeg var jo tårernatning i solsikken i går fra fredag til lørdag, og så har jeg jo bare sovet og ligget forkert med min arm her i nat eller sådan, så jeg har helt vildt ondt i min arm her i dag, så det kan godt være, at det, ja, men i hvert fald. Og så har jeg fået klaret en masse baner i Kingpress her. Og så vil jeg lige fortælle jer, hvor langt jeg er kommet. Kan jeg lige vise jer? Hvis vi går ind i banen. Hvis vi går ind i banen. Og jeg prøver at zoome lidt ind. Så er jeg kommet til level 2002 i Candy Crush. Ja, jeg er kommet til level 2002 i Candy Crush. Og det er faktisk rigtig fedt, for jeg håbede, jeg kunne, for jeg vil forsøge også at komme til level 2000 i Candy Crush, inden jeg skal på ferie til Mallorca, og det lykkedes så heldigvis. Så ja, vi skal til coast her om et par minutter, om nogle minutter, om 10, om cirka 10 minutter deromkring, hvad hedder det nu. Så jeg tænkte, jeg lige ville lave en vlog, bare lige sådan for hyggens skyld. Og så er jeg lige ved at pakke, til vi skal afsted, så jeg tænker lige, at jeg tager et par batterier med til min kamera, for en sikkerheds skyld. Og så er min telefon ved at lade op, så den er sådan fuld okay, har okay meget strøm på, når vi skal derhen. Så det her kamera skal jeg have med, også to batterier, tænker jeg, også min telefon. Og så har jeg den her hvide kasket på. Og så skal jeg også lige huske at sige til jer, at jeg har faktisk fået shorts på for første gang i år. Eller, ja, første gang i år. Så det er jo bare fint nok, og det er jogging shorts, bare lige som I ved det. Og så har jeg fået hvide kasket på. Så ja, det, så jeg er sådan set klar. Og jeg har ikke nogen t-shirt på, men det er fordi, jeg ikke rigtig kan holde til at have t-shirt på mine hænder. Min arm, de bliver så hurtigt kold, hvis jeg ikke har noget på min arm, så det, ja. Men shorts, det kan jeg godt, fordi det har jeg ikke så, jeg har ikke så meget frys i mine ben og sådan, så jeg kan ikke rigtig mærke, når jeg fryser på mine ben og sådan noget. Jeg tænker nu, at det vil nu være fint nok, fordi der har været dejligt varmt de her par dage her, så ja. Jeg vil faktisk sådan set bare sige, velkommen til den her vlog. Så er vi kommet ud i bilen, og mor og bønne, de er ved at pakke, så vi har lige åbnet alle dørene, for at der kan komme luft ind i bilen og sådan, så ja, vi ses bare dernede. Så er vi kommet ud til, hvad, coast to coast, eller hvad? Ja. Ja, så er vi kommet ud til coast to coast, og der her kan I lige se udsigten, det er nu meget fint. Med det, og så er der nogle biler lige her og sådan noget. Og det er jo meget fint nok. Så, jeg er åbenbart kommet ned til stranden. Det besluttede mor sig for. Og når hun beslutter sig for noget, så kan man åbenbart ikke tale hende fra det. Så jeg er kommet ud til vandet nu. Og det er jo bare. Men det er faktisk fint nok at prøve det. Så har jeg også prøvet at gøre det i kørestolen, så det er jo bare fint. Så er vi er lige kommet ind i bilen nu, og vi skal hen til den tilsandede kirke nu.
Og det var faktisk rigtig sjovt, på, fordi på vejen ned til bilen, hen til bilen, der så vi en død slange. Men vi ved ikke helt, om det er en hugorm, eller om det er en sno. Det ved vi desværre ikke, men jeg fik lige taget et billede af den med mit kamera, så det billede, det kan I se her. Det kommer op her. Men også ses vi bare henne ved den tilsandede kirke, men billedet, det kommer her. Så er vi kommet ind i bilen igen, og nu er vi på vej ned til den tilsandede kirke, hvor vi skal sidde og så hygge med nogle muffins og sådan noget. Med nogle muffins og sådan noget, og så se den tilsandede kirke, så ja, vi ses bare dernede. Så sidder vi her ved et bord og bænke, og så får lidt kiks og kaffe og kanelgifler. Og så er der nogle Maria kiks og sådan noget. Så det er jo bare, det er bare hyggeligt nok. Det er bare hyggeligt nok, så min far handler ned for at købe chips til mig og sådan, så det er jo bare, det er bare rigtig, chips, slåsajs til mig. Rød slåsajs, så det er jo bare dejligt nok. Men så ved jeg ikke helt, hvad vi skal have bagefter, men så skal vi hjem, så vi kommer nok ikke hen til den tilsandede kirke alligevel, desværre. Så har vi været hen ved den tilsandede kirke, og vi kom hen desværre ikke til at se den tilsandede kirke, men så vi hyggede med chip, med smuk her, eller med kiks og sådan noget, og jeg fik en slåsajs, så det var bare rigtig hyggeligt, men vi ses, når vi kommer hjem. Så er vi kommet hjem fra den tilsendte kirke, for det har været en rigtig hyggelig dag. Vi fik nogle kiks, nogle Maria kiks og nogle kanelgifler og nogle hindbærmuffins, som mormor hun havde bagt og sådan noget. Og så så vi jo også en død hugorm, og det fandt vi ud af. Det var godt nok en hugorm, vi så. Så det var jo meget. Det var nu rigtig fedt, at vi så det. At vi så en hugorm. Og så var vi jo nede ved stranden, som jeg har set i bloggen nu her. Der fik jeg taget nogle billeder af stranden, og nogle billeder af nogle blomster, og nogle flere blomster, sådan noget, for at teste mit kamera. Og det har taget nogle rigtig gode billeder. Det tager altså nogle rigtig gode billeder, så de billeder kan I glæde jer til at se. De kommer her til sidst i vloggen. Men ellers så sidder jeg sådan set lige her, og så er jeg ved at redigere videoen. Så det her, det er lige afslutningsklippet, jeg er ved. Men ja, det har været en helt vildt hyggelig dag. Og det er sjovt, og det er faktisk rigtig fedt at finde ud ved stranden. Der lavede jeg slow motion video for allerførste gang. Altså sådan en slow motion video, hvor jeg filmede strandkanten i 34 sekunder i slow motion. Og så kunne man rigtig se bølgerne, og det så bare... det så altså bare helt vildt lækkert ud. Den skal I glæde jer til at se. Men ja, det her, det er jo som sagt en afslutningsklip, så... Og I skal lige huske, i dag er der præcis 2 uger til, at jeg skal til Mallorca med mor og Mette og Benjamin. Så i dag er det præcis 2 uger til, så om 2 uger, så kommer der ferievlogs i en hel uge. Så det kan I godt begynde, jeg er glad jer til. Jeg regner med, at lige dagen før, tænker jeg, eller sådan, så laver jeg en livestream. Bare lige for sådan hyggens skyld. Så ja, men ja, jeg håber, at du er nede og se med i den her blog her. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her blog her, så må du gerne give det et stort like. Og så abonner til min YouTube-kanal. PS, jeg mangler kun 1 abonnent, så har jeg 50. Og det kunne være fedt at nå op på de 50 abonnenter, inden vi skal til Mallorca. Men ja, så må du også like og abonnere min kanal. Og skrive en kommentar om, hvor at det har været. At det er en god blog eller sådan der. Men ellers så vil jeg bare sige, så ses vi næste gang, jeg laver en ny video. Jeg håber i hvert fald, I ser min nye video. Men i hvert fald, så ses vi næste gang. Hej hej!